Folk, jeg ikke engang kender, vil vide alt muligt. De spørger mig om min moster og min mor. Men for nogen går det galt. Og det er overhovedet gået i gang. Jeg kender dem jo ikke. Når du kom til, var din moster og hans familie vil rigtig gerne hjælpe dig. Jeg er glad for, at du er i det. Sæt dig ned. Ida tager med jer ud i dag. Det angår også hende. Vi får mange penge ud at svømme. Det skaber utålmodighed. Hvad nu, hvis han ikke har pengene? Når først jeg har snakket lidt med børnene, så plejer der at ske noget. Måske er vi bare ikke hårde nok. Altså, hvorfor tror du, at din mor flyttede væk fra dem? Hvor klog du? Hvad sker der? Nu må du fortælle mig, hvad der er sket. Jonas! Gå væk med dig, Ida. Og fortæl noget, det kan bruge mod mine drenge. Har du? Hvad laver du?